Ja, normalt så plejer jeg også nogle gange at bruge krøllejern, men dit hår er så fint. Det tror jeg ikke, jeg vil gøre i dag. Jeg tror, jeg vil starte med at tage dig lidt i nakken. Du har jo en god længde fra håret der, og der er noget at tage af. Så hvis jeg lige... Er du sikker på, at du er helt tjek på det? Altså, jeg bliver jo ikke kaldt Hans Hansen for ingenting, jo. Selvom jeg hedder bare Dyrkermand, de kalder mig jo Hans Hansen ude i byen. Jeg tror, jeg vil give dig en god frisyr med... Ja, mellemkort lakkelængde, ikke? Jeg ved ikke helt. Nej, jeg lige lidt heroppe i. Jeg synes måske, at... altså, nu sagde jeg godt nok, at jeg vil have det permanentet. Ja, det sagde du jo. Og du står så med en saks. Ja, men det er jo fordi krøllejern, det er til vask, jo. Jeg ved ikke helt, jeg tænker lige over det, så kommer jeg måske tilbage en anden dag, fordi... Men jeg kan se, om det er tørt. Ej, men jeg tror, at... Ved du hvad, jeg ved, der ser skide godt ud til dig. Hvis jeg lige tager til nyt 3 cm her... Jeg tror ikke det... Jamen, Hans Hansen bliver jo kaldt jo. Ej, men jeg tror... Jamen, jeg bliver jo kaldt Hans Hansen jo. Det er jo kaldt tilstemme. Du kender ikke andre frisører i byen, du bliver kaldt Hans Hansen, ligesom mig. Det gør du ikke. Man kan se, at du har fået en ny kunde, altså. Nå, jamen, så tager vi ham i stedet for. Normalt så har jeg nogle gange krøllejern med, jo, men det har jeg ikke lige med i dag, jo. Men jeg tror, at du har et fint hår. Hvad får du i? Er det bæresaft, du bruger det? Nej, det er gelé. Nå. Gelé? Hvordan staver man til gelé? Hvad er det for noget? S-J-E-L-E. Nå, sådan noget. Ja, sådan noget nymål spat. Jeg har en god tranesaft blæ, og jeg kan finde den i lommen. Nej, det er sgu til vask i dag. Nå, det... Nej, men jeg havde bare tænkt mig, at jeg ville have taget lidt af nakkehåret af, fordi... Jamen, hvis jeg lige stusser det en god gang, så er det lige... Hvor jeg tror, det ser skide godt ud til dig. Nej, det ved jeg sgu ikke. Jeg stopper med lortet.